Vi er ankommet til Sverige nu på vores filmoptagelse. Det specielle ved den her produktion, det er, at vi er meget tæt på de ting, vi filmer. Og vi ikke kræver sådan meget, der er mange små detaljer, som skal være på plads. Og det er det, vi går og laver lige nu. Vi kigger på nogle forskellige udendørsscener, som vi skal lave på fredag. Herude i et meget specielt sted. 20 minutters kørsel fra centrum. Det er sådan lidt 70'er-agtigt på en eller anden måde, men vi har fundet nogle fine locations. Og det bliver nogle ret tætte billeder, så man kommer ikke ligesom til at se de her sociale blokke, der ligger rundt om. Nu er vi kommet frem til filmstudiet her, hvor vi skal lave vores Kodan logofilm. Og vi er nået til Independent Studios i Stockholm, som er et af de store studier her i byen. Jamen, nu är vi igång med inspelningen. Det är faktiskt inte bara den första bilden vi spelar in, det är också den första bilden i filmen. Och då är det glas som rullar ut mot kanten på morgonmätsbordet. Her, som er et par år gammel, og vi er på motion control lige ved at sætte det op nu og programmere turen. Det tager lige lidt tid. Det skal være meget specifikt. Det er en stor sag på 2 ton, der skal programmeres til at køre helt præcis. Jamen nu er vi kommet til næste bild. Det er inde i en computer, der vi ser en hårddisk rotere. Og den kommer at kopplas sammen med bilder på, hvad det kunne være for någonting på den her hårddisken. Første indtryk det er, at det er et væsentligt større setup, end jeg havde forventet. Jeg har ikke været ude og skyde reklamefilm før. Jeg har kun taget stillfotos, men det er et gigantisk setup. Rigtig, rigtig mange folk, der er involveret om meget, meget små detaljer også. Og det kan være svært at forestille sig, at noget, der tager 2 dage at optage, i virkeligheden bliver kuttet ned til 30 sekunder. Så man kan se nu på monitoren, der er vi ved at være klar til næste tur. Som man kan se på skærmen bagved, der er det et ret heftigt stykke teknik, vi har gang i med 3D-billedet. Det er jo super fedt. Det er jo nu, at vi virkelig leger med tingene. På vores reklamefilm får man til at se et vindue på et hus, men i virkeligheden er det jo selvfølgelig bare en væg med et vindue. Nu er vi færdige med første dag. Klokken er snart 9 om aftenen. Vi har været i gang siden klokken 6 i morges. Har fået næsten halvdelen i kassen. Nu skal vi hjem og have noget søvn, så vi kan komme op i morgen tidlig igen. I morgen skal vi være udenfor hele dagen, så det gælder om at have varme jakker på. Vi ses i morgen. Man står i 5 graders kulde i Stockholm og laver reklamefilm nu på, ved jeg ikke, 10. time. og vi er nået til, der er måske 4. optagelse på en dag. Det tager lidt lang tid det her, men det skal nok blive godt. Jamen, nu bør det blive kveld.
Det börjar bli mörkt och där kan man se att det behövs mycket mer ljus. Klockan är 5-6 och ja, här uppe i norr så är det helt enkelt så här mörkt nu. Det var rätt kallt, men jag har rätt varm jacka. Så jag känner mig positiv. Det här, det är ju bara ett element i en större, i större arbete. Det här, det hoppas vi blir en knallgod film. Vi hoppas att vi nu är på väg mot ett Godan som kunderna syns är helt fantastiskt. Det här tar in deras försäkringar. Klockan 10. Fredag aften. Vi mangler ett billede. En lastbil, så det er det, vi er ved at gøre klar til. Nu er jeg ualmindelig glad, fordi nu er vi faktisk færdige med 2 dage af ved ikke engang 12-14 timers optagelse. Det er stadigvæk rigtig, rigtig koldt, det er rigtig, rigtig mørkt, men vi er færdige.